Koraller er små dyr med fangearme, som lever på havbunden. Dyr? Ja, jeg ved det ikke helt ligner dyr, men det kommer vi til senere. Koraller er stillestående, altså de ikke bevæger sig. De sidder på en hård overflade, som for eksempel et sten, et skibsvrag eller endda et skelet af andre koraller. Dyret hedder et polyp, og de hører til gruppen polypdyr, den samme gruppe som brandmænd hører til. Ligesom brandmænd er polypper symmetriske, har ingen hoved, har fangearme og små giftige celler, som hedder nematocysten. Disse nematocysten er mikroskopiske, og ved berøring af fangearmene kan nældekapslen udløses, så den oprullede tråd slynges ud. Tråden kan skære sig igennem et byttedyrs hud, hvor giften sprøjtes ind, mens byttet bliver holdt fast. Derefter hjælper fangearmene med at transportere mad inde i munden, og da de kun har munden som et åbning i kroppen, føres afføring også ud af munden. Ja, jeg ved godt, det er lidt klamt. Korallers polypper kan være mellem et par millimeter til næsten 30 cm. De store koraller er normalt enlige, mens de små koraller har tendens til at leve i grupper. De koraller, der lever i grupper, lever ofte i store grupper, kaldet et koralrev. Koralrev forsyner mange forskellige havtyper med mad, et levested og beskyttelse. Faktisk kan man finde omkring 25% af alle havtyper i koralrev. Det er derfor, vi er nødt til at passe på at beskytte koralrevene. Det er nemlig meget sårbare økosystemer. Selv de mindste ændringer på temperaturen eller saltkoncentration kan ødelægge dem. Man kan finde koraller verden rundt, men de fleste koraller findes i tropiske have. Det skyldes, at de har brug for varmere vand for at overleve. De har også brug for meget sollys. Det er derfor, de gror tæt ved vandets overflade, hvor der er meget klart. Hvorfor? Det er lidt kompliceret, men de koraller, der danner koralrev, har en speciel alge, der lever i dem. Algerne laver fotosyntese ved hjælp af sollys, ligesom alle andre planter, og så giver det dannet energi til polypperne. Algerne forsyner også korallerne med oxygen og kulhydrater, mens polypperne forsyner algerne med CO2. Koralrev kan vokse i mellem 1-10 cm per år. Hvordan det? De reproducerer enten seksuelt ved at frigive æg og sæd i vandet, eller aseksuelt ved at dele sig. Men nogle gange vil den samme koral gøre begge dele. Selvom et forskere ikke ved særlig meget om korallers liv, ved de stadig, at koralrev kan leve fra årtier til århundrede. The Great Barrier Reef er mere end 18.000 år gammelt. Jeg forstår stadig ikke, hvordan du kommer ned. Er du ikke bange for at rustne? Nej. Jeg skal nok hente livredderen.